Vi skal ikke sige mere til hende. Vi skal ikke gøre mere. Er det forstået? Hun er bange for at tage på, fordi du er efter hende konstant. Vi hjælper hende jo bare. Hun har ikke brug for hjælp. Jeg har haft lidt over 4.000 psykologtimer, så jeg tror nok, jeg ved lidt mere om det end dig. Og du synes, at de 4.000 timer, de har hjulpet? Ja, siger manden, der brækker nakken på folk, men er bange for lidt cola og regnbueis. Du har også brug for hjælp, Markus. Og det er der ikke noget flovt i. Det vigtige nu er, at du også begynder at arbejde med dig selv, ligesom Mathilde gør. Hvorfor kan hun ikke tro på Gud? Hvad kan der ske med det? Stop. Hun prøver bare at forstå det hele. Hun savner sin mor. Jeg sagde stop. Ja, det kan godt være, men sådan fungerer det altså ikke. Når man først har sagt ja til et aktivt terapiforløb, så kan man ikke bare sige stop, når det begynder at snappe til. Sådan spiller klaveret ikke. Okay, jeg smadrer begge to fuldstændig, hvis ikke jeg holder kæft inden. Jeg mener det. Et ord til. Nej, nu skal jeg altså lige fortælle dig en lille lærerig. Thank you.